I denne uge skal vi have projektuge, kære elever, og jeres temaopgave skal være omkring myter. Og ja, I skal afgøre den på fredag. Så det er bare at komme i gang. Så vi prøver at se, om der er myter om cooking. Jamen det synes jeg faktisk er en meget god idé. Så lad mig lige søge på det. Simon, prøv at se, hvad jeg har fundet. Myten under cooking. Under cooking gemmer sig en grofuld myte, det siges, at der går en gammel elev rundt i kælderen under cooking. Vi har fundet vores myte. Ja, må jeg se den? Der er lige her. Ja. Jamen, det ser jo fint ud. Den kan I godt tage. Jo, oh, super. Hvad er det? What the fuck? Prøv at se derinde. What the fuck? Hvad? For... Kom, kom væk herfra. Kom. Oh fuck! Fuck, hvor stinker! I denne uge skal vi have projektuge. Det var ikke mig! Magnus, helt ærligt, jeg har lært den nye, han har givet mig. Lugt.